Yes. I dag der skal det handle om den her giveaway. Og det er en BB-cream, du kan vinde. Og der er 2 vinder. Og I kan vinde en i light eller en i medium. Jeg bruger selv light. Jeg har brugt hele min. Og de er super fantastiske. Og de ligger så helt naturligt på huden. Og alt det der halløjsa, som de nu også siger, at den gør. Det er rigtigt. Og så får du en prøve med på en Nivea BB Cream. Så en af de her babyer kan blive din, hvis du abonnerer på den her kanal. Så skal du like min Facebook-side. Jeg linker til den nede i beskrivelsesboksen. Og så skal du være over 18 eller have dine forældres tilladelse, fordi jeg skal have din adresse og sådan noget. Og ja, så skal I også like videoen. Og så er der sådan set ikke mere andet end, så skal I bare skrive ned i kommentaren, at I har gjort det der, og at I enten vil have den i light eller medium. Og så trækker jeg 2 vinder om en måned, det vil sige den 17. marts. Og så håber jeg selvfølgelig, at I alle sammen I vil være med til at vinde en af de her 2 gode nogen. Og ja, så sender jeg dem selvfølgelig afsted til en heldig vinder. Så ja, jeg håber, at I selvfølgelig også vil dele videoen og vise den til jeres venner og veninder, et eller andet. Og så ses vi snart igen. Hej hej!